Det har været meget interessant, og fordi at, altså det hold, der står, kommer til at stå bag ved forestillingen, fordi jeg har jo været med til at pege nogle af dem ud, da vi snakkede, da jeg snakkede, eller da Kulturforeningen snakkede med Bakkerteatret og Musikskolen i første omgang. Der var tanken, at vi skulle prøve at vise, hvad lokalområdet rent faktisk kunne på det professionelle niveau i forhold til at lave den her forestilling. Og der var det jo, altså, der var jeg jo med til ligesom at pege på nogen. Og det blev også interessant det der med, at det var kvinder, de fleste af dem, ikke? Fordi det giver, altså det giver et andet forløb simpelthen. Og det, men det var lidt tilfældigt, at det var kvinder. Det var ikke lige præcis det, der var udgangspunktet, men det var ligesom dem, der var. Det var ligesom de fyrtårn, vi havde i området, der var relevant at pege på. Altså i Sydfyns Kulturforening, der var vi jo i 2017, der lavede vi vores første store parade, som hed Fortællinger om Havet. Og det var, jeg var en del af Sydfyns Kulturforening, men det var især Marie Sned Willumsen, der uddannede dukkemager oprindeligt, og Marie Havberg, som også har arbejdet rigtig meget med teater. Det var især de to, der var hovedkræfterne i forhold til at få bygget den her dukke. Og Sue Walpole havde, Marie Sned havde været på kursus med hende, og en af hendes makkere fra England. Og de var meget begejstrede for hende, og der søgte vi simpelthen nogle penge og fik hende over. Og Sue byggede sammen med Marie og en del andre frivillige, de byggede den der store hval. Hvalfisk, 10 meter lang, af papir og pil. Og det var helt ufatteligt. Altså, det var Maj-Brit Schultz, havde faktisk tegnet den. Hun havde taget den der hvalfisk, der står nede foran Hotel Ærø, så havde hun lagt den ned, Maj-Brit, og så var det det, som Sue havde haft som udgangspunkt for at lave tegningerne til den her kæmpe hval, der bare fungerede super godt. Så det var en proces, hvor vi var rigtig, rigtig glade for at arbejde med Sue, og ville gerne have haft hende med også på den næste, men det, der var, kom så forskellige ting, der gjorde, at det i stedet for blev Hervé Christiane, som jo kommer og underviser i dukkeføring, som også er en fantastisk dukkemand. Det var så ham, der kom og lavede dukkerne til den anden parade, vi lavede, den der hed Vandring fra Vinter til Vår. Hvis man har set andet af det, Sue har været med til at lave, så kan man kun blive virkelig, virkelig imponeret, fordi det er så smukt og sjovt, og har simpelthen nogle meget fine kvaliteter, når man ser på det sådan fra en dukkevinkel. Så jeg er rigtig glad for, at Sue har været med til at lave de her dukker til Fjern og Rosen.